Så er vi sgu klar. Vi skal sgu til at skyde en video for Don Dollar. Vi skal skyde King sammen med hans bro, Maru. Det bliver en rigtig god oplevelse, tror jeg. Vi har en dronemester med i dag, som sørger for, at vi får nogle ordentlige optagelser. Don Dollar har lejet en app i dag, som vi kan bruge til at filme en fed skud i og sådan noget. Det bliver rigtig spændende her senere i dag. Hey, kommer du bare ned? Ja, jeg er bare ned. Okay, helt klart, yes. Jeg skal lave lys. Fuck, får I kontakter til, at de skal beskylde. Jeg var i skole ude på KPH5 fotoskole. Og så pludselig så ringer en person til mig og spørger, om det er mig, der får home pictures og sådan noget. Det er så Don Dollar. Og spørger, om jeg vil komme og filme til en koncert, som skal holde inde på Christiania faktisk. Og så tog mig og Mark hen og filmede det der event. Hvor det så var, at ja, vi bare sådan vibede godt med ham og fik lavet en fed koncertvideo og sådan noget. Vi blev gode venner, og så har vi haft kontakt siden, og nu kan jeg tage filmen til video for ham. Hey Tom! Hvad skal du lave i dag? Jeg skal stå og smile og sige glade ting og filme folk, mens jeg siger det. Og gør det. Vi kørte forkert. Vi har skrevet en forkert adresse ind. Og dermed er vi en halv time ekstra. Hvor er vi så henne lige nu? Jeg ved ikke, hvor fuck vi er. Vi var i Roskilde i hvert fald. Vi skulle have været i kø. Og nu der marker. Bror, man, det er altid så god. Ah, for dig, for du tager. Og det er min fætter. Det er ham, der styrer dronen. Hej. Jeg er Niklas. Det er mig, der står for selve bilerne. Har du flere biler med til at sætte ekstra? Jamen, jeg har taget den store firehjulstrækker, X-Lexon, med herovre. Så tænker jeg, at vi kaster den rundt lidt senere, så jeg fandt, den kan holde til. Så smækker og gør os klar. Nu har vi vores monooperatør på. Laver lige nogle testskud. Jeg kan da have et bad eye i en BMW, ikke? Jeg kan godt komme rundt med kamera. Kom rundt. Altså, vil du være sød og... Det kan være, du kan stå i meme. Okay, ja, det var det. Ligesom baby. Ja, det er det. Det kan jeg godt holde mig. Vil du stå? Jamen det der sker nu, det er Niklas her, han skal drift rundt i bilen. Prøv lige at høre på. Det der plan, at vi skal nå med Porsche nu, vi drifter med dronen og jeres kamera, så kører vi på P-pladsen på kyststationen op over den åbne P-plads. Fed lys. Okay, bror? Kommer I til at performe heroppe? Nej, ikke rap. Det er ikke noget rap, det er bare, hvor vi spiller smart. Hvad så, bror? Mit navn er Ayman, jeg er dronefotograf, og vi er ved at skyde en musikvideo til Salah. Nu skal vi hen til Køge station, og vi med det sidste udendørs med drone, før at bilen skal afleveres. Det bliver meget sjovt, at prøve vi at skyde et camtree på, for noget mere performance-skud. Camtree, det er sådan noget, hvor man putter tre sugekopper på bilen, og så alle sammen connecter til en plade, og så kan man sætte kamera på pladen, hvortil man så kan få et stabilt skud fra en bil, ikke? Ses, bror. Ses. Det var fornøjelsen. Vi måtte række. Nu har vi sendt de to rapper afsted med kameraer placeret lige oven på bilen. De kører rundt og rapper, mens kameraet sidder steady fast med vores camtree, som jeg nævnte tidligere. De kommer lige her. Det her, det er Don Amaro. Vi er ude med Prom Pictures og skyde nogle videoer i dag. Og indtil videre er det gået, som det skal. Og i dag er vi ude at skyde vores nye sang, King, som kommer til at tage det hele med storm. Skal vi ud og have noget mad, og så skyde det sidste video. Den stil, vi kører og ser rimelig meget op til, det er MHD. Hvad for lignende den bane? Fransk rap. Afro-trap, ikke? Men vi twister det selvfølgelig med vores eget, ikke? Til vores eget Danish afro-trap, bro. Vi skal have noget mad. Jeg skal have en dutte med falafel. Det er jeg glæder mig rigtig meget til. Og chili. Jeg er i gang med at sætte lys op, så det kan se godt ud. Så vi får noget spotlys på sig. Så kan vi se de fine her. Er den helt spredt? Der er spotlys på. Jeg prøver at gøre sådan her. Skal der disco-lys og sådan noget?
Hvem er det, der kalder jer king? Dig. Kongen kalder mig for king. Så nu er vi færdige. Så er det bare kælderen, og så er vi færdige. Hvor er kælderen henne? Det er 5 minutter herfra, det der, hvor jeg... Pull op, det er bang, bang, bang. Nina! Opdækningen, den er, at vi står her i Don Dollars opgang. Vi er i hvert fald spændt på at komme ned i hans kælder og skyde den næste scene. Jamen, det er det. Sådan er det at arbejde sammen med Don Dollar. Nå, fik du det med kælderen? Ja. Hvad laver vi nu? Hvad vi laver? Vi er behind the scene. Nej, bror, vi laver king, vi laver movie, bro. Jeg holder lidt rap. Rap? Rap. Det er godt noget, man. Jeg hedder Christoffer, og jeg er kommet lidt med på sådan en gæsteliste i dag. Jeg skal lave lidt behind the scenes. Ja, så skal vi filme nogle droneskud og... Jeg har ikke gjort nogen i dag. Har vi ikke dronen i dag? Nej. Var det ikke hele pointen, at vi skulle have nogle droneskud? Nej, men det kommer ikke til at være i dag. Hey Christoffer! Hvad så, mand? Så skal vi bare ud i dag, mand! Vi skal ud i dag for en musikvideo! Og det der bare den fedeste musikvideo ever! Og hvem er det for? Don Dollar! Don hvem? Don Dollar! Don hvem? Don fucking Dollar! Hvad er jeg til mig lige nu? What the fuck, mand? Jeg vil være den. Hey, Don Dollar! Du har jeg kendt gennem hele mit liv faktisk i kø. Virkelig god knæt, har altid været der for mig. Har jeg haft nogle problemer, har der været noget, så har han sådan set været der. Han er en loyal type. Salah har mødt jeg faktisk, da han skulle indspille On My Way, som vi indspillede faktisk på Nørrebro, som min kammerat, der hedder Young Kev, som også er i kø. Det går faktisk et år tilbage i hvert fald, men jeg føler, at jeg har kendt manden hele livet, for han har et hjerte af guld, og hans familie, det er ligesom ham. De åbner armene. Hvis du åbner armene for dem, åbner de armene for dig. Den mest loyale og den mest elskede person. Don Dollar. Det er helt mærkt sted, så vi kan lave lyset, som vi har lyst. Ja, præcis. Det er super lækkert. Vi står midt ude i en skov med en Porsche og på en sti, og vi har det godt. Og det er fucking koldt, mand. Ja, okay, vi har det fucking koldt. Det er fucking koldt. Så er vi på vej til ny location. Vi er lige blevet pakket vores ting sammen og videre efter lige at skulle, fordi at der var en gammel dame, der skulle forbi med hendes bil. Hun skulle virkelig, virkelig skynde sig, fordi hun skulle lave noget gymnastik. Det er mega godt for hende, faktisk. Jeg tænker, det er sundt for hende. Men det betyder lige, at vi skulle skynde os lidt, så hun lige dyttede 5-6 gange af os. Så videre til næste location. Så vi skulle komme op til Don Dollar op i hans lejlighed her. Ja. Børn er her, og nu skal vi lave en lille scene med dem, hvor vi skal sidde og lege med en legetøjsbil, som matcher den bil, de sad i tidligere i dag. Så prøver vi at lave en sjov transition med det, børnene til dem. Salah, snart så skal du prøve at være med i skole. Fordi du er god til sådan noget med lyde og musik. Vi er i gang med at sidde der i klassen. Ja, jeg er gerne, vi skal. Jeg er ikke gået, jeg siger ikke gået, hvor er det? Er det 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 Så er vi gang med at skyde. Vi er Don Dollar. Sige farvel. Kan du sige porn pictures? Porn pictures, subscribe. Subscribe.